Kære, du er rigtig hjertelig velkommen til. Hvor er det bare så dejligt, at du er her, at du har fundet vej frem til mig. Det kan være, at du har fulgt med igennem lang tid. Det kan være, at du er fuldstændig ny her. Og hvis du er det, så selvfølgelig et særligt hjertelig velkommen til. Det er så godt, du er her. Så kan jeg hurtigt lige fortælle, at jeg hedder Maria Steffensen, og jeg har specialiseret mig i at hjælpe, støtte, guide, vejlede, coache, udøve terapi, motivere og inspirere dig under og efter din store livskrise, din livsomvæltende begivenhed, din skilsmisse, dit brud. Der, hvor det er rigtig svært. Der, hvor at der er så meget, du skal tage dig af ind i dig selv følelsesmæssigt, og rigtig meget uden for dig selv af praktik og jura og deling og hvad ved jeg. Det kan også være, at du er der, hvor det er, at du er måske ikke midt i orkanens øje, selvom det måske indimellem kan føles sådan, men at du bare kan mærke, du har ikke fået hentet din livskvalitet hjem til dig selv. Du overlever måske mere, end du lever. Du sidder fast i nogle svære følelser, som fylder alt for meget på en eller anden måde, virkelig begrænser dig. Det kan være, at der er nogle ting, du simpelthen ikke har fået arbejdet ordentligt med, fået frigjort, fået kigget på osv. Så det er, at du ikke føler, at du lever fuldt, men du føler, at du måske lever halvt. Så lige meget, hvor du er henne i din proces, hvor du er, så er du hjertelig velkommen her. Jeg har i rigtig mange år efterhånden arbejdet med både mænd og kvinder i alle mulige forskellige stadier af deres proces, og det som jeg virkelig kan sige, det er, at det er hverken aldrig nogensinde for tidligt og aldrig nogensinde for sent at komme i gang med at få det bedre, komme i gang med at arbejde med dig selv, komme i gang med at tage din proces alvorligt, stop med at sidde og vente, altså sidde i venteværelset og tro, at tiden lærer alle sår, og automatisk kommer du nok videre med tiden osv. Nej, tiden lægger en afstand til det, der er sket, men den heler intet i sig selv. Så hele min baggrund for at arbejde med det her, det er jo ikke kommet ud af den blå luft. Det er kommet på baggrund af min egen voldsomme skilsmisse for år tilbage, hvor jeg stod alene med 2 mindre børn, ikke vidste, hvad jeg skulle gøre og gribe i, mødte så mange følelser ind i mig selv, og virkelig måtte tage på den her rejse i min egen udvikling også, og jeg har lært ufattelig meget, og nu har jeg mange år været så heldig at få lov til at arbejde med så mange skønne mennesker, og virkelig der gør en forskel, fordi det vi laver her, det er ikke kun et rum, hvor du ventilerer, hvor du kan være 100% tryg, det er også virkelig udvikling og forandring, der sker noget her, og jeg brænder for at se dig få det bedre, virkelig, det har du fortjent, og det er der virkelig til dig, også lige meget om du er et sted, hvor du kan tænke, jeg har prøvet alt muligt, eller jeg kan ikke forestille mig, at jeg kan få det bedre, eller det her er så svært, hvordan skal jeg komme videre? Selvfølgelig kan du det, og jeg er her til at hjælpe dig. Og husk, at hvis du kunne være interesseret i det, så tilbyder jeg i forbindelse med opstart af min forløb, inden opstart i forløb, en indledende, afklarende, uforpligtende samtale, hvor det er, at du kan lære noget mere omkring, hvordan jeg kan hjælpe dig bedst muligt med at få det rigtig godt. Så endelig bare gå ud, få booket den her samtale. Det er så simpelt. Du hiver bare fat i mig, du skriver bare til mig. Og så kan du komme i gang med at få det bedre. Og så vil jeg også, inden vi går i gang med dagens meget vigtige emne her, lige anbefale dig, at du abonnerer på den her kanal, hvis du ikke allerede gør det, fordi så går du glip af noget content herinde. Og hvis du kan lide at følge med her, du kan lide mine videoer, så vil jeg bede dig om fra mit hjerte lige at give dem et like med på vejen, en lille emoji, kommentar, whatever. Det betyder vanvittigt meget for hele algoritmen herinde, så det er, at andre, som har brug for det, kan finde frem til de ressourcer og alt det, jeg virkelig gør mit bedste og lægger mig i selen for at kunne bidrage med herinde. Så på forhånd fra mit hjerte, tusind tak for det. Så det, vi skal tale om i dag, det er noget, der fylder hos rigtig mange, og det kan jeg virkelig godt forstå. Og det er sårbart, og det er konfronterende osv., men det er også vanvittigt vigtigt, at vi taler om det. Fordi det er virkelig noget, der kan fylde, det er noget, man kan føle sig forkert i, det er noget, man kan misforstå sig selv i, føle sig misforstået i, og det kan være meget forvirrende, og vanvittigt smertefuldt, og faktisk traumatiserende. Så det, vi skal tale om i dag, det er tillidsbrud og utroskab. Og jo generelt, men i en forbindelse med skilsmisse og brud. Så det er jo virkelig noget af det mest grænseoverskridende, vi kan opleve i et parforhold. Og for rigtig mange, så er det også
hvordan man enten vender og drejer det, så er det en væsentlig del af deres brud og deres skilsmisse. Enten fordi, at der var direkte utroskab, eller fordi, at der på andre måder har været ting, som har føltes som et svigt, som har rystet hele ens fundament. Og jeg vil gerne dykke lidt dybere ned i, fordi vi kan tro, at det er kun, når man er sammen, gift, committed, og man er direkte utro, og det kan være sådan fysisk, intimt utro, at så er det legalt at kalde det utroskab. Og det er måske også det, mange tænker på, når vi hører ordet utroskab, altså på det seksuelle. Men sandheden er, at tillidsbrud kan se ud på rigtig mange områder. Og det er vigtigt, at du føler dig mødt ind i det, fordi det gør noget ved os, når vi oplever det. Så det kan se ud på en måde, hvor at der selvfølgelig er det her direkte, intime, fysiske tillidsbrud, utroskab. Det kan også være, når din eks er hurtigt videre med en ny, og du faktisk ikke engang har haft tid til ordentligt at kapere det her brud og den her store forandring i dit liv. Så det er noget, du også lige pludselig skal forholde dig til, og du er egentlig måske stadigvæk koblet op på rent biokemisk. Og det kan være, at du sidder og tænker, hvad mener du med det, Maria, når du siger det? Og det har jeg jo lavet rigtig mange videoer omkring. Hvis du er i forløb hos mig, har været i forløb hos mig, så ved du, hvad jeg taler om her, at når du er sammen med din partner, din mand, din kone, igennem længere tid, din kæreste, så dannes der en biokemisk binding, man bliver koblet op på hinanden. Og alt efter, hvad man har med sig, og ens tilknytningsmønster, som jeg også taler meget om her, det vil jeg ikke gå dybt med i den her video, men alt efter, hvad du har med dig der, så kobler du dig mere eller mindre op på vedkommende. Så der er altså flere lag i det her. Men det kan faktisk virke som et enormt tillidsbrud, og faktisk som utroskab, når din eks, og selvom det er din eks, er hurtigt videre, eller direkte videre, eller videre før, og alt det her, fordi dit system er simpelthen ikke klar til at kapere det. Altså det bliver for overvældende. Når noget, en af de måder, som vi betegner traume på, det er, at når noget sker for voldsomt og for hurtigt til, at vi kan fordøje det. Altså til, at vores system simpelthen kan kapere det. Så det er rigtig vigtigt at være opmærksom på. Og det er vigtigt, fordi jeg oplever rigtig mange her, der kan føle sig forkerte i at synes, at fordi reelt set kan jeg jo ikke tillade mig at synes, det er utroskab, eller tillidssvigt, eller tillidsbrud, fordi at vi er jo i gang med en skilsmisse, eller vi er jo skilt, eller vi er jo gået fra hinanden, eller han eller hun har gået fra mig, osv. Men ikke desto mindre kan det stadigvæk være virkelig overvældende og voldsomt for dig. Og tillidsbrud kan også se ud som, at når den, der har været, altså når det her utroskab, der har været, tillidsbrud har været, er blevet sådan faret ind under gulvtæppet, sådan lidt negligeret, som om det var jo ikke noget, eller det betød jo ikke noget. Og det kan være, at den anden part har negligeret det, men det kan også være, at du selv har gjort det, eller det kan være, at jeg har gjort det i fællesskab. Når der er blevet delt følelser, altså ikke kun noget intimt eller noget seksuelt, men følelser og energi et andet sted, så kan det også sætte sig i dig som tillidsbrud, svigt, og være virkelig, virkelig, virkelig svært at navigere i. Det kan også være, når du opdager, at det du troede var trygt og sikkert, simpelthen ikke var det. Så det der føles som, og det her er vanvittigt vigtigt, det der føles som et tillidsbrud for dig, det er et tillidsbrud for dig, og det skal tages alvorligt. Lige meget hvad andre kan mene og synes, og man kan med sin fornuft se at, og så videre, og så videre. De følelser, du har omkring det, det aktiverer i dig. Det aktiverer i dig. Og det skal tages alvorligt. Det skal vi arbejde med. Fordi, ved du hvad, ellers så sætter det sig som blokeringer i dit system. Følelser af energi, og hvis de får lov til at stagnere i dit system, så forhindrer det dig i at komme godt og frit videre. Så holder det dig nede, så begrænser det dig. Så føles det som en linke omkring dit ben. Og en smerte og en byrde, du bærer rundt på, som man ikke ligesom kan se og tage og føle på, men som virkelig hænger der. Og derfor er det vigtigt at kigge på det. Arbejde med det. Forløse det. Det håber jeg giver mening. Så hvorfor er det det? Altså, hvad gør det her ved os? Og det var det, jeg var inde på her indledningsvis også, at utroskab og tillidsbrud kan føles virkelig, altså decideret traumatisk.
fordi det bliver for overvældende og for vildt til, at du er i stand til, klar til at kapere det og fordøje det og rumme det. Det kan sætte sig i din krop, i dit system, i dit nervesystem, i dit sind. Og mange beskriver det jo på den her måde, som at gulvtæppet, det føles som om gulvtæppet bare bliver revet væk under en, at hele dit fundament det bliver rystet, og du pludselig står i en blanding af chok og sorg og vrede og forladthed, jalousi, tvivl på dig selv, alt det her. Og det kan virkelig føre til søvnløshed, altså svært ved at sove, angst og en krop i sådan en konstant alarmtilstand og tanker, der bare kører i ring. Og virkelig det her med, at det i den grad kan påvirke dit selvværd også, og dit fundament og dit ståsted i dig selv. Og det kan jo være, at alt det her sker oven i, at du i forvejen har issues med dit selvværd. Jeg møder jo rigtig mange her, som virkelig i den grad har brug for at højne deres selvværd og få kigget på det. Og det arbejder vi selvfølgelig også med her, sideløbende med alt det andet. Og i forhold til det, så det at tage sig selv alvorligt, det at prioritere sig selv, det er at sige, hey, jeg vil have det bedre, og det vil jeg bruge ressourcer og energi på, fordi det har jeg fortjent. Det er jo der, hvor du virkelig begynder at stille dig i selvværd, fordi det er så selvrespektfuldt virkelig at føle, det du er værd, og det vil du give til dig selv. Så bare den handling i sig selv hjælper dig med dit selvværd. Og noget, der er virkelig vigtigt for mig også at understrege her, altså det er, at det er ikke dig, der er forkert i de følelser, du har. Det er ikke fordi, du burde føle anderledes. Det her, det er voldsomt. Lige meget, hvordan man vender og drejer det. Og det, der er din oplevelse, dine følelser, det er dine oplevelser og følelser. Og det her, det siger jeg jo ikke på en måde, så nu skal du bare blive her i din suppedags af svære følelser. Nu skal du stille dig i en offerposition. Nu kan du blive fastlåst her og synes, det er rigtig sundt for. På ingen måde. Vi arbejder med dit liv fremadrettet her. Alt, hvad vi laver her, er sådan, så du kan få det rigtig godt. Men man kan bare ikke være der, før man er der. Og hvis man overfladisk bare går videre, så heler det intet. Og så får du ikke nogen ægte følelse af frihed og af at være kommet videre. Det er jo også noget, jeg oplever her hos mig, at så har man prøvet på alle mulige måder, og måske også været i forløb hos nogle steder og så videre. Jeg arbejder med mit mindset, jeg arbejder med at vende mine tanker til noget positivt, men du har stadigvæk fastfrossen traumeenergi, der sidder i dig. Der er stadigvæk ting, der ikke er blevet forløst, du ikke har fået kigget på. Der er stadigvæk ubearbejdet sorg og smerte og ting og sager, som altså holder dig nede og holder dig fast. Selvfølgelig er vi nødt til at forholde os til det også. Selvfølgelig er du nødt til at få ro på dit nervesystem også. Alt det her, det hænger jo sammen. Så hvis du har det sådan, og det oplever mange har, jeg har virkelig prøvet at arbejde med mit mindset, jeg har virkelig prøvet osv., og du ikke føler, at du lykkes med det, men så er der ikke noget at se til det. Så det, der også er vigtigt her, det er, at det er ikke dig, der mangler at være noget. Det er ikke dig, der burde have gjort noget mere for at forhindre det her tillidsbrud, eller det her utroskab, eller hvad det nu er. Prøv at høre, det er altid vigtigt at kigge på sin andel, og sine roller, sine mønstre, sin identitet, sine egne ting og sager, fordi det er der, du virkelig kan lave en forandring, og det er der, du kan arbejde. Og det er virkelig en anledning til vækst. Og når man kigger på det, er det selvfølgelig vanvittigt vigtigt, at du ikke slår dig selv i hovedet. Men det var også mig, der var forkert, eller jeg kunne også, osv. Men en handling, der er utroskab og tillidsbrud, det er en handling, som det menneske har valgt at gøre, lige meget hvordan du har stillet dig. Og det er ikke dit ansvar. Det er vedkommendes ansvar. Hvad der har været i jeres dynamik, og hvad der er i dig i dine mønstre, klart, det er dit ansvar. Men den handling der er ikke dit ansvar. Det er skadeligt, det er grænseoverskridende, det er uordentligt. Og sådan er det bare. Så et tillidsbrud, et svigt, en utroskab, handler altså først og fremmest om den, som har gjort det, som har udført det, som har valgt det. Men det betyder jo ikke, at det ikke gør noget ved dig. Det gør vanvittigt meget ved mennesker generelt at blive udsat for det. Og derfor er det så vanvittigt vigtigt, at du får arbejdet med det. Og jeg kan se her hos mig, hvor virkelig følelsesmæssigt frigørende det er.
Så det her sådan healingsarbejde og den proces, der er omkring det, altså det betyder jo ikke, at du skal glemme, hvad der er sket. Det betyder ikke, at du skal undskylde det, der er sket, som ikke er dit ansvar. Men det betyder, at du kan arbejde med at forløse den her smerte, så du ikke bliver ved med at bære den videre, som sådan en tyngde, som sådan en virkelig tung rygsæk, du slæber rundt med. Og altså, det er jo virkelig noget, vi arbejder med her. Altså, og nogle af de områder, der virkelig falder ind i det er regulering af dit nervesystem, så det er, at din krop og dit sind kan falde til ro. Fordi hvis noget ryster vores fundament, så er det at være i livskrise, så er det at opleve stor livsforandring, så er det, når alt dit vante og kendte er væk, så er det at opleve svigt og tillidsbrud. Klart, det gør noget ved dit nervesystem. Det kan være, at du i forvejen har været virkelig dysreguleret i dit nervesystem, måske i mange år, måske en stor del af dit liv, uden du egentlig har været bevidst om det. Der har bare været sådan en uro og utryghed i dig i en eller anden grad. Det hænger jo også sammen med et lavt selvværd, for eksempel. Den der med ikke at have et godt fundament i sig selv, hvile i sig selv osv. Vi arbejder selvfølgelig også med her at slippe den her biokemiske binding til din eks. Og altså, når jeg siger det, så mener jeg det både følelsesmæssigt og biokemisk binding til din eks. Det her fokus på ham eller hende, hvad han eller hun laver og gør og alt det her, så du kan blive fri. Vi arbejder med at bearbejde den her ambivalente sorg, som er i en skilsmisse og et brud, på en sund måde. Sorgen og svigtet på en sund måde. Ikke på en måde, så du sidder fast, men på en måde, så du kan bære din sorg videre med dig værdigt, som en del af din livshistorie, som en del af det stof, du er gjort af. Ikke på en måde, så den tynger dig. Det er super, super vigtigt, og der er ikke nogen tvivl om, og det har du, hvis du har fulgt med her noget tid, eller du forløb hos mig, hvis du har læst min bog osv., så ved du også, at jeg taler rigtig meget omkring ambivalent sorg i alt det her, fordi det er ambivalent at skulle slippe og sørge over et menneske, en konstellation, som reelt jo ikke er fysisk død, fordi at din eks højst sandsynligt stadigvæk går rundt på den her jord, du kan måske møde vedkommende ned i Netto, eller hvad ved jeg. Så den har nogle andre aspekter her, den her sorg, og det gør også, at jeg ser, hvor meget man der kan komme til, hvis man ikke får arbejde med sig selv og sidde fast i sorgen, så det bliver det, man kalder en forstærket, forlænget, kompliceret sorg. Og det er virkelig uhensigtsmæssigt. Det er der, hvor man kan hænge fast i sådan nærmest tristhed, slukkethed, depressivhed, i sådan en frysning i ens nervesystem. Og hvis du kan mærke, at du er der, så er det vigtigt, at du rækker ud og får hjælp til at komme videre. Fordi der er ikke nogen, der skal være der for længe. Så arbejder vi selvfølgelig med her at opbygge dit selvværd og finde dit eget ståsted i dig selv igen og på ny. Det er så vanvittigt vigtigt. Det er en helt anden måde at være i livet på, som er så meget stærkere og sundere og bedre. Og så kigger vi selvfølgelig på dine mønstre, på overbevisninger, på alt det, der holder dig nede, på de historier, du lever i og fortæller dig selv, så du ikke bliver ved med at gentage det, der er uhensigtsmæssigt for dig. Klart. Og hvis der er noget, som rusker os, og hvor vi virkelig har en anledning til vækst, så er det store livskriser, hvor alt bliver brudt op. Det er den grimt indpakkede gave, der er i det her. Så det kan lyde meget nemt, og det kan lyde alt muligt. Det er en proces at komme dertil, hvor du får det rigtig godt igen. Og det er i den grad også for dig. Og jeg ved, hvor svært og hvor smertefuldt det her kan være. Ingen tvivl om det. Men jeg ved også, hvor frigørende det er at få arbejdet med det og få sluppet smerten, så det er, at du kan komme videre og få skabt et liv, der føles godt for dig. Og hvis du mærker, at du står her, så vil jeg bare invitere dig til at række ud. Jeg vil virkelig invitere dig til ikke at sætte dig i venteværelset og tro på, at der sker et mirakel, eller ting løser sig af sig selv. Den måde, man kommer videre på her, det er en proces, hvor du tager de rigtige skridt. Og der er mange stier, man kan gå af her. Og der er mange måder, man kan sidde fast på. Og det ønsker jeg virkelig ikke for dig. Jeg ønsker, at du tager den rette sti og går de gode, konstruktive trin,
skridt. Og det kan være virkelig svært at navigere i selv, fordi altså, hvad skal du gøre at gribe i? Og hvis du vidste, hvordan du skulle gøre, så havde du nok gjort det. Og der er det så vigtigt at blive faciliteret og guidet og hjulpet og støttet, så du ikke skal regne det hele ud selv. Fordi hvordan i alverden skal du kunne det? Og jeg har en hånd i ryggen af dig her. Jeg er ikke bange for at lede og guide dig her, hjælpe dig og støtte dig. Og det er et virkelig empatisk, rummende rum her, hvor du kan komme med alt. Og hvor der sker udvikling, og der sker vækst. Og du behøver ikke gøre det her alene. Og jeg mener virkelig dybt fra mit hjerte, at vi skal simpelthen ikke gøre de her ting alene. Det er simpelthen ikke meningen. Så endelig, kære du, forstå, at det her med tillidsbrud og utroskab, tillidsbrud kan se ud, og svigt kan se ud på rigtig mange forskellige måder. Og når du mærker det som, at det er det, der er inde i dig, så er det det, der er for dig. Og det er der ikke noget galt med. Det, der bare er vigtigt, det er, at du tager dig af det. At du tager det alvorligt. At du tager dig selv og din egen proces og dine følelser alvorligt. Så det ikke bliver faret ned under gulvtæppet, negligeret, du gør dig selv forkert i det. Og omvendt, at du ikke forstørrer det og bliver fuldstændig identificeret kun med smerte og tab og svigt osv. Men at du får arbejde med det på en måde, så du sundt kommer videre. Det håber jeg virkelig, virkelig giver mening, og jeg håber, at du har fået noget med fra den her video i dag. Der er så mange lag i det her, og så meget jeg kunne sige omkring det her, men jeg vil heller ikke gøre den her video alt for lang. Men virkelig bare vid, at alt hvad du mærker, det mærker du af en årsag. Alt det vi følelser er her for at blive følt, ikke for at blive negligeret eller gjort forkerte, eller blive overforstørret, men blive rummet og arbejdet med, så du kan regulere dig selv, som man siger på terapeutsprog, på en rigtig, rigtig god måde, og det er her selvfølgelig til at hjælpe dig med. Jeg ønsker sådan, at du får skabt et vanvittigt godt liv for dig selv, og får udviklet dig og trådt de rette skridt, så du kan hente en masse livskvalitet hjem til dig selv, træde ind i et nyt livskapitel på en rigtig, rigtig god måde, lige meget hvad du har med dig, hvad du kommer fra, hvad du står i, hvad der er dine omstændigheder, osv. Jeg er i hvert fald klar til at hjælpe dig, og jeg er utrolig glad for, at du følger med her. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Håber, du kan bruge det, og indtil vi ses igen, pas rigtig, rigtig godt på dig selv. Hej.